Hej og velkommen til, sådan spiller du AVA. Mig og min ven Mikkel, vi er i gang med at spille AVA, og jeg hedder Christian. Hvor fuck blev han af? Fuck, jeg lækker. Fuck! Dø, dit svin! Fuck! Fuck dig! Nå, nu vil jeg eksplodere dig. Åh, fuck, jeg lækker. Din mor! Mor! No scope! Oh shit! Ja! No scope! Hvis du løfter, så vinder jeg. Pis! Fuck, den anden skader, mand. Ja, det er mit yndlingsvåben. Kommer nok, din lille åndssvage bjørn. What the fuck? Du er der, så kommer du herfra. Ah, pis! Du vandt. 2-2. Fedt. 80. 80. Ja. Du må ikke lukke. Jeg lukkede ikke. Jeg kunne høre det på din skridt. Du kan ikke høre, mand. Du glemte en ting. Hvad du også? Tror du, jeg har spillet det her lang tid. No scope er det lige. Og hvor bruger den her pistol? Dårligt. Er den? Okay, pistolkrig. Jeg har ikke fuld liv, bare så du ved det. Din spand. Hallo, den her ikke, den skade 4 liv mere end din. Samme. Nej. Hvad skader min? 30. Den her skade 34. Pivdyr. Pivdyr. Hvor fuck var det? Din mor. Når du derovre. Du rammer. Elendigt. Ah! Åh, shit! Godt gået. Ramte jeg dig? Ja. Fuck, jeg brugte det. Jeg lægger også. Jeg så du brugte det. Dit skærm lukker. Ja, det du også. Ah! Hold på at se, hvor meget jeg lægger. Hun tager videoer. Kan du være godt om der? What, hvordan kan du sigte? Du er derovre. Godt. Eller hvad er det, du smider på mig, Christian? Ingenting. Jeg kan bare se, hvor du er. Fuck dig, mand.